Hej alle sammen. I har sgu nok hørt, eller I har nok hørt om det, der hedder Spotify. Og så har I også, den her video den går ud på, hvordan du får, hvilken sang du har lyst til inde på Spotify, hvis den ikke er derinde. For eksempel den her. Se hvad den hedder her. Den fandt jeg, og så er der sådan, se hvad den hedder her. Og sådan, så du kan ikke lige se, hvem der har lavet den her. Eller, men det står der her. Så det første er, at du går ind på YouTube. Så går du ind og finder den sang, du godt vil have. Jeg går bare ind og skriver Trap and Bass Bird Machine. Altså, I kan se, hvad den hedder her, så jeg behøver at skrive den i beskrivelsen. Så går jeg ind og kopierer linket. Gå ind på Google. Så skriver du MP3. Så går du så ind, så konverter du den. Så er det den her. Gå på download. Sådan lidt juleagtigt. Så download hernede. Pauser vi lige. Så går du bare ned i den. Jeg går ned på den her. Så har du den simpelthen bare herinde på Spotify. Så har du den, og det var simpelthen det. Så nemt er det. Du kan gøre med den sang, du har lyst til. Du kan også gøre det med en video, men det er kun lyden, der kommer ind. Så hvis jeg åbner den, kommer det til at se ud. Du kan vælge den sang, du har lyst til, og ja, det var det. Det er YouTube.